Ærligt talt, så kan jeg ikke finde ud af den her, og det er lidt akavet, at jeg sidder og snakker med mig selv. Jeg er alene i dette hus. Det er bare skide godt. Jeg vil have, at I spiller sko. Nu har hun selv selvfølgelig lige taget dem på. Men Bella, når du ser det her, og du ikke kan finde dem, så ved du, hvad de er. He. He. Jeg har en lille overlæbe. Hold kæft, hvor jeg grim. Nu tror jeg, de kommer hjem lige om lidt. Nu tror jeg simpelthen, de kommer hjem. Jeg ved godt, jeg er mærkelig. Sådan det var. Jeg er tørstig, så nu drikker jeg noget. Ui, shit! Der er noget multijuice. Multijuice er godt.